Nu skal vi jo til noget helt andet, kan jeg godt se. Fordi det her er ikke særlig fantastisk på samme måde som alle de andre bøger, og mig er ikke særlig dramatisk. Jeg har valgt en bog, der hedder Kærlighedsbrevet af en amerikaner, der hedder Kathleen Shine. Og den har jeg heller ikke fået nogen priser, så vidt jeg ved. Til gengæld er den blevet filmatiseret, og jeg tror ikke, vi vil se filmen af det til. Jeg følte bogen her for første gang omkring 1998, og jeg har stort set læst den gang året lige siden. Så jeg ved det ikke om den. Og nu har jeg jo været så heldig at finde et eget eksemplar i en lidt læseudgave i en publiceret bøger, så det er jo rigtig nemt, vil jeg sige. Så jeg bliver ved med det. Shine er en ret intellektuel person, vil jeg sige, og ret litterær, men hun er jo svær at læse. Og jeg kan egentlig godt lide det, og nu er det jo netop en bog, der handler om noget med breve. Og hovedpersonen har en boghandel, så det kan undgå at blive lidt litterært i hvert fald. Hun har meget fantasi, det kan jeg godt lide. Hun kan virkelig noget med ord og overrasker både med det sproglige, men også nogle af de ting, som personerne tænker på, og det der sker og sådan noget. Og jeg kan rigtig godt lide at blive overrasket, så det synes jeg er fint. Der er ikke noget mere kedeligt, hvis man ved alt, hvad der skal foregå i forvejen. Den handler om Helen, som er 40 år og har en lyserød boghandel i en østamerikansk kystby. Og hun er sådan en dame, der har tjek på alt. Altså, hvis hun skal ud og køre bil, så er det hende, der kører. Der er ikke andre, der skal prøve på noget. Hun bestemmer simpelthen alt, hvad der skal foregå i hendes liv selv, når hun bliver forelsket i og sådan nogle ting. Det er nemlig godt klaret, vil jeg sige. Han egentlig skulle i gang en morgen, hvor der ligger et nyt kærlighedsbrev i hendes morgenpost. Og i virkeligheden ved vi jo ikke igennem bogen, hvem det egentlig er fra og hvem det er til, men det sætter i gang en hel masse forskellige ting i handlingen, så det bliver lidt sket. Og hendes omhyggelige, hvad kan man sige, jeg kan jo være kontrolfri nærmest ikke, hendes kontrol, den bliver nedbrudt stille og roligt. Hun bliver faktisk overlistet i livet af kærligheden. I skikkelse er en meget ung mand, som bliver ansat i hendes boghandel sommer. Han er kun 20 år og hedder Johnny. Og det var jo ikke lige noget, hun havde tænkt sig at være, det kan jeg godt sige. Og så en kærlighed lidt ud over det sædvanlige er ikke særlig nemt i sådan en lille amerikansk by. Det må man nok sige. Der står også meget om livet i byen i øvrigt, og et temmelig broget persongalleri, som bliver behandlet kærligt og humoristisk. Jeg tænkte, jeg vil læse et lille stykke af bogen for jer. Hvor de ikke rigtig kom i gang med noget i øvrigt. Det var lidt lang tid med det. Johnny gik og vandede de blomster, hans mor havde plantet. Han vandede også ukrudt, for det stod overalt i haven og var både større og flottere end de gule og orange liljer. Havde de overhovedet brug for vand efter al den regn? Et eller andet havde de i hvert fald brug for. Han væltede både kritik og ærgelse, når hans forældre kom hjem næste måned. Selvom man ikke var sikker på, hvad han havde gjort galt, eller hvor meget, kunne han godt se, at haven måtte komme ind på en klar anden plads, kun overgået af badekarret. Han gik ind i køkkenet og kastede et blik på den snavsestable tallerken, og den størknede rustrøde spaghetti-sovs, der kunne de fleste overflader. Han havde været op det meste af natten, og fjernsynet havde kørt uafbrudt, mens han ventede og drejede sig i sengen. Han hentede en Coca-Cola og raklede træt og fortvivlet udenfor igen. Boghandlen åbnede først kl. 2. Mandag var altid så stille. Der var masser af tid til at rydde op i køkkenet. Han burde rydde op i køkkenet. Der var jo også badekarret. Badekarret kunne måske udskiftes. De havde plukket nogle blomster til hende. De havde en buket, som den hun selv havde givet Jennifer. Men hende ville bare tro, at det blev vanvittigt. Jennifer ville det af ham, og i øvrigt var alle blomsterne halvdøde. Han kunne jo få af en buket ukrudt. Jeg har ikke noget at give, tænkte han, og så smed han sig på plænen og faldt i søvn. Nu er det lige vandsød. Hende trykkede på dørklokken. Johnny forestod indkørslen så stor, at den havde krav på sit eget matrikelnummer. Hun trykkede igen. Selvfølgelig var han hjemme. Hvor skulle han ellers være? Hvor var det, hun kunne tænke sig med ham ikke at være hjemme, når hun havde gjort til den ulejlighed at komme udevendt forbi. Hun havde allerede været oppe i Bæres Elliers motionscenter, hvor hun havde set Jennifers lille hoved hoppe op og ned i gravitronen. Bagefter var hun kørt omkring bageriet. Det smutter lige forbi Johnny med et brød, tænkte hun, med katse brød, et frisk franskbrød, der stadig er varmt. Han kan smøre marmelade på og spise det til morgenmad, og jeg vil også lave kaffe til ham, rigtig god kaffe. Så hun stoppede ved espressobaren og købte nogle vanvittigt dyre kaffebønner. Johnny! Han svarede ikke. Huset lå højt oppe på en bakke,
Spejdertop. Hun havde faktisk aldrig været hjemme hos Johnnys forældre, selvom de ofte mødtes hos fælles bekendte. Hende spekulerede på, hvordan indkørslen måtte ville være om vinteren. Og så tænkte hun, hvor godt det var, at der var en voksen til at holde øje med Johnny, mens Mark og Vivian var bortrejst. I det samme hørte hun vandslangen læse. Den hang bag en mægtig rhododendron til venstre for hoveddøren. Hun fulgte en grønne slange, der bugtede sig forbi garagen, som var fyldt med ski, cykler, en sagbuk og den uundgåelige røde Volvo stationcar. Og så rundt om husets gavl. Og der endte slangen, den fælde smidt midt i et pjusket forsøgt blomsterbed med dysens komité, mens vandet desperat kiggede ud omkring den. Ingen anden havde glemt at slukke for den. Johnny uden tvivl. Et kort øjeblik blev hun så irriteret, at man skulle tro, det var hendes vandslange og hendes uansvarlige barn. Hun gik hen for at slukke for hanen, og da hun kom tilbage, løsnede hun dysen, så det indstængte vand stod i en kæmpemæssig sprutende og lettere opskydende stråle. Hun stod og betragtede vandets bue. Hun så det plaske ned på jorden. Ned på en, der lå og sov på jorden, på Johnny. Der lå der på ryggen i græsset og sov. Nej, tænkte hun. Men så blev hun straks distraheret ved synet af hans ben. De pusede fodboldshorts, der draperede hans lov på chancerende nylonfolder. Den halvnøgne krop armene, der udstrakt over hans hoved. Den satte sig op og tørrede ansigtet. Johnny, sagde hun, og med sin bedste hundeførerstemme. Men samtidig følte hun sig underligt usikker. Undskyld, jeg havde ikke set dig. Johnny stirrede på hende, og vandet dryppede fra hans ansigt og nøgne bryst. Hvilket dejligt ansigt, og hvilket dejligt nøgne bryst, tænkte hun. Han tørrede både ansigt med en våde arm. Du havde glemt at lukke for vandslangen, sagde hun. Han åbnede munden, men lukkede den igen med et forvirret udtryk i ansigtet. Helen, sagde han til sidst. At den var lige ved at sprænge, sagde hun, og så gik hun hen og satte sig ved siden af ham. Hun vendte sig om for at lægge hænderne på hans skulder, hvor han var våd. Og så lagde han sine våde hænder på hende og trak hende ind til sig og kyssede hende på munden. Og resten, det var i set